velkommen til. Jeg vil gerne sige et stort tak til Kate. Kate er min storebrors svigermor. Hun har sendt mig det her søde fødselsdagskort her. Det var ikke vise, hvor hun har skrevet, men hendes børnebørn er mine to niecer. Og de har så tegnet den her, og så står der også til faster fra Josefine og Annika. Er det ikke bare sødt? Super, super sødt. Totalt gennemført med luftballoner og luftballoner. Og det skal jeg selvfølgelig have ind i den nye junk journal, jeg er ved at starte på. Eller jeg startede lidt på det, men er ikke rigtig kommet videre. Og den junk journal, det handler om, når jeg får kort fra folk. Og så tager jeg indpakningspapiret også med på, hvis det er, jeg synes, det er super flot og sådan. Og derudover, der fik jeg den her søde lille klemme her. Og den er super, super sød. Jeg ved ikke, om hun selv har lavet det, men jeg kunne godt forestille mig det lidt, fordi hun er også meget kreativ. Så... Men den er super sød. Og så er jeg i gang med at lave Doodle the Day inde i gruppen. Og der fik jeg så med den her bog her. Op og lige se her. Det er Doodle the Day. Simpelthen. Er det ikke bare fedt? Og så skal man tegne videre til, hvad det er, man mangler ellers. Jeg synes, det er en fed detalje, og det hjælper også mig til at tegne en rigtig meget. Den har været lidt forsinket på den, men nu er den endelig kommet frem. Så den skal jeg da også i gang med at lige have læst tingene ordentligt igennem, og så starte her på 1. januar, selvom vi har den 13. i dag. Men skidt pyt med det. Men tusind tak, Kate, for alt det her, du har givet mig her. Jeg er så lykkelig. Ja, hvad kan jeg sige? Og så synes jeg lige, vi skal have dagens vers i dag. Den hedder, kærlighed og ærlighed følges ad. Det er løgnen, der skiller dem ad og gør kærligheden til had. Og det må man sige, det er ikke engang liv. Det er også det, jeg har tænkt mig at gøre, at hver eneste gang, at jeg lige filmer, så laver jeg lige sådan et vers der. Og så vælger den. Det var typisk mig. Nå, det var det. Så vil jeg også godt lige vise, at jeg har fået sådan en månedspakke på et tidspunkt. I december måned. Og det er fra Papercraft Society. Og den er rimelig stor, vil jeg sige. Og nu får jeg bare beskeder her. Jeg har lige kigget kort i den, men jeg har ikke lavet noget, lavet noget hurtigt med det, eller noget som helst. Og der står også bare, enjoy discovering the delights of the beautiful collection I have put together for you. Og så er der sådan en klistermærk bandet sammen her. Og så er der lidt af hvert hernede i. Der er nogle noget sværte. Der er noget bånd. Nogle sinkprints i. Dem har jeg haft ud over det hele. Og så er der en lille hilsen her. Og så med størrelser på, på papiret. For eksempel til en A3. Det synes jeg er meget fedt. Og det her det er så i millimeter i stedet for centimeter. Så der skal man selvfølgelig bare lige sætte et komma efter det sidste tal. Og den synes jeg faktisk rigtig fed. Og så har hun lavet sådan en bog her. Jeg slår lige op her. Hun hedder Olga. Og her fortæller hun kort om, hvad det er, hun laver, og hvorfor, og det er boks 4. Og så videre, og så videre. Og så nogle forskellige muligheder, man kan lave ud af de ting der, man så har fået. Og hvad der ellers er med. Jeg skal lige have fundet mig inde på min Facebook her. Jeg laver altid live inde på min egen Facebook-gruppe, hvor det er, jeg laver. Det er min helt egen gruppe. Sådan her. Bare lige for at se, om alt er, som det skal være. Nå, det var det. Og så er der sådan forskellige slags karton her. Det er ikke lige mine farver, men jeg tænker, at man skal jo hoppe ud i noget, som normalt ikke er ens farver. Man skal prøve sig frem. Og så er der den her fine mappe her. Hov.
Så var der også lige en lille ekstra hilsen her. Den lægger vi lige væk her. Så vi tager den her kasse her, lægger den her. Og den hedder Paper Discovery by Olga. Directen et eller andet. Jeg kan ikke helt udtale det, der står. Paper Craft Society. Hun har simpelthen lavet sin mappe her, hvor der er velcro-lukning på her. Det synes jeg er meget fedt. Så åbner man op her. Wow, hvor er de flotte. Det passer også. Nu skal det til at blive... Jeg lægger den lige hernede, så I måske bedre kan se det. Nu bliver det jo snart forår, altså noget håber vi jo. Og så er det da helt perfekt med det her. Med små spampe og hold da op. Der står her, get well soon. Happy new home. Good luck. New beginnings. Hoping you feel... hope you find strength with each new day. Wishing you well. Og så videre, så videre. Og så går min kilde lige i gang her. Og hvis der er nogen, der er interesseret i en killing, så har jeg skrevet lidt om ham inde på min profil. I er velkommen til at gå ind og kigge. Så er der også lidt ekstra papir hernede i. Jeg undskylder, at der kommer en lyd, der lyder sådan ding. Men det er fordi den telefon, jeg plejer at optage med, den er lidt i stykker sådan. Den er lidt gammel. Og her der er der så et forskellige motiver her. I en, hvad hedder det, folder. Hvad hedder det, en buzzing folder hedder det der. Og så er der den her dice her. Eller de her dejes, der er lidt forskellige i, kan jeg se. Så det er jo bare at hoppe ud i det. Og som I nok har set inde i min gruppe, så har jeg haft mistet min mojo. Min mojo, det er min inspirationskilde for det hele. Kan I høre min kilde, hvordan den kalder? Gør så! Jeg kan lige prøve at tage mig op på bordet, så I måske kan se, hvor stor han er blevet. Han er blevet også. Kom. Se. Han er blevet en stor dreng. Så er han kun 5 måneder gammel. Ja, det er en fin kasse, den her. Hvad? Er det det? Kan vi lige kigge op? Se. Hej hej alle sammen. Hej hej. Man er bare så kingen. Super kingen. Og en glad dreng. Så det er jo rigtig godt. Nå, men tilbage til min mojo. Jeg mistede den lige før jul. Jeg har ikke kunne se nogen ting, som jeg har haft lyst til at lave, eller noget som helst. Jeg kunne ikke få noget inspiration inde i mit lille hoved, uanset om hvor jeg kiggede hen, og så videre, så videre. Det har været virkelig, virkelig hårdt for mig, synes jeg. Og det irriterer mig, at jeg ikke har kunnet det. Men i hvert fald så jeg så, at der var et gratis tilbud om, at man kunne komme ind og tegne. Sådan en gratis nytårs tegnekursus. Og hun hedder Ida Andersen Lang. Hun er rigtig, rigtig dygtig og sød. Men så startede jeg på det, og det må jeg sige, det faldt jeg virkelig for. Og jeg synes, det var utroligt spændende og sjovt. Jeg skal lege med det derinde i. Må du gerne. Det var utroligt spændende, og det var sjovt. Og bare på de få dage, de 10 dage, hun havde det kursus der, der lærte jeg simpelthen at tegne. Og det var helt vildt en forandring, jeg fik lavet der. Det er, ja, altså jeg er virkelig blevet bidt af at tegne. Nej, nej, du må ikke bide i kassen, du. Nixon. Nixon, Bixen, baby. Det mås man ikke. Nej, Pjævs. Nej, du skal ikke blive den der. Nej. Bandit. Vi kan pille den her i her. Så kan du få den her. Så jeg har jo selvfølgelig startet på at tegne, og så fik jeg det her års abonnement af min mand med at tegne i et helt år. Altså lære at tegne rigtigt. Og det har jeg jo selvfølgelig sagt ja tak til, og det vil jeg jo rigtig gerne. Så det er jeg startet på. Der er en bootcamp her i morgen, hvor det er, at vi så starter op stille og roligt,
hvor hun så lærer om grundreglerne, lidt ligesom i nytårstegnekurset, hun havde. Men den her gang er det bare mere i... Au, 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 au. Det var min finger, det der. Der er mere... Undskyld, undskyld, undskyld. Vi prøver lige igen her. Det hele var ved at gå på hinanden her. Oh my god. Vi prøver lige her. Det er godt, jeg har pjøs der. Så han lige kan guide mig her. Det ved den ikke. Jeg bruger lige gassen. Det tror jeg op her. Undskyld, hvis I lige bliver lidt rundtosset her. Hvor kom jeg til? Jo, det er der med at tegne kursuset. Det er meget mere i detaljer og så videre, så det bliver rigtig rart at komme ordentligt i gang. Så det bliver godt. Au, det var mine fingre. Han er god til at stoppe, når jeg siger af. Men ja, min mojo, den skal jeg jo have fundet igen. Det er jo helt klart. Så jeg tænkte, at den her film her skulle være en inspiration til mig selv i at komme i gang med at lave noget igen. Jeg skal ikke kun sidde og tegne, fordi det kan jeg slet ikke håndtere ind i mit lille hoved. Så jeg har sagt til mig selv, at jeg skal tegne et par timer om dagen, og det er det. Og så skal jeg være kreativ med mine fingre med at lave alt muligt, fordi det er jo det, jeg gerne vil. Det er det, der er min passion. Det er det, jeg hunger efter, hvis man kan sige det sådan. Hvis jeg så kan finde mine idéer og så videre igen, det ved jeg jo ikke. Det håber jeg lidt. Jeg har skrevet en masse idéer ned på forhånd, inden jeg fik den her mojo her, og hvad der ellers skulle ske i årets løb her. Og ja, altså det står stadig ved, at jeg holder de her kurser. Det er ingen problemer. Og jeg har også tænkt mig at lave nogle forskellige hyggedage, hvor det er, at jeg inviterer folk her hjem til mig, hvor vi så kan sidde og bare scrabbe hygge i nogle timer. Eller to. Eller hvor meget det så bliver til. Det finder vi ud af. Og så er jeg heldig, at Heidi igen kommer hjem til mig her på onsdag, hvor vi så skal lige prøve at sidde og scrabbe lidt. Og der håber jeg virkelig også, at jeg finder noget inspiration der. Så det bliver rigtig, rigtig godt. Så der hår forud for mig, vil jeg sige. Og ellers lidt øvrigt, det var, at man stoppede lidt med at scrabbe, når nu man har købt så mange ting. Men tro mig, det stopper ikke med. Jeg elsker at lave kort, jeg elsker at lave alt muligt med mine hænder, så... Ja, og så skal jeg have lavet mit designteamsprojekt fra Louise Heinzel. Så jeg tænker, hun skal... Det skal være det første, jeg... Au, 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 pjos. Det var ikke den her legeting her. Det var min finger. Her. Til den der. Så, au, det var min finger. Du skal lege med den der. Jeg bliver ved med at få fat på min finger. Så, stopper vi. Så var vi. Ja, og der laver jeg igen, så I kan se, hvordan jeg laver min junk journal. Og det har jeg tænkt mig at gøre, men det bliver på engelsk hver eneste gang, jeg laver noget med junk journals. Også fordi, at jeg er inde i nogle forskellige grupper, der handler om junk journals. Og de her junk journals, det er mest på engelsk, og der er ikke så mange danskere, der laver junk journals endnu. Men det håber jeg selvfølgelig, at det kommer på tale på et tidspunkt. Nej, du skal ikke lege med dig selv. Og min iPad, det går ikke. Så det næste, der kommer frem, det er, at jeg laver min junk journal. Eller jeg starter på min junk journal. Og jeg kører en time ad gangen. Sådan, au, pjøs. Pjøser, au. Ikke bide. Og laver det som en time ad gangen. Måske lidt færre, det kommer an på, hvad... Au, pjøs, så kommer du ned, så gider jeg ikke mere. Så, slut. Nej, og du skal ikke hertil, Lucy. Så, ja, så er der vist ikke så meget mere at sige. Nu snakker jeg bare mere for at trække tiden ud, tror jeg. Og det skal jeg stoppe med. Så jeg håber, I stadig er tålmodige, og vil gerne stadig følge mig og det hele. Og så vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig dejlig dag. Og så ses vi derude. Og husk, pas på jer selv, der er ikke andre, der gør det. Hej hej!